Der var en skipper, og han hed Nas. Ja, ja, og han hed Nas. Ja, ja, og han hed Nas. Og han sejlede i en smadrekasse, ja, imellem Esbjerg og Fanø. Og stormen susede og gjorde halløj, og bølgen stod som en kæmpe høj. Så det var sandelig slet ingen spøj imellem Esbjerg og Fanø. Og Las han levede af bagsmålkunst, ja ja, af bagsmålkunst, af bagsmålkunst. Men skyllede efter med en kaffepund imellem Esbjerg og Fanø. Og stormen susede og gjorde halløj, og bølgen stod som en kæmpe høj. Så det var sandelig slet ingen spøj imellem Esbjerg og Fanø. Men så en dag, Las han stod fra land. Han stod fra land, ja ja, han stod fra land. Han havde glemt at få proviant med imellem Esbjerg og Fanø. Og stormen susede og gjorde halløj, og bølgen stod som en kæmpe høj. Så det var sandelig slet ingen spøj imellem Esbjerg og Fanø. Og Las han sejlede i dagens regn. Ja, i dagens regn, ja, ja, i dagens regn. Men han fik aldrig mere land at se imellem Esbjerg og Fanø. For stormen susede og gjorde halløj, og bølgen stod som en kæmpe høj. Så det var sandelig slet ingen spøj imellem Esbjerg og Fanø. Men hver en sømand, der går til bunds, der går til bunds, ja ja, der går til bunds. Han hilser Las med en kaffepund imellem Esbjerg og Fanø. Og stormen suser og gør halløj, og bølgen står som en kæmpe høj. Så dagens kode er en masse spøj imellem Esbjerg og Fanø. Der var en skipper, og han hed Nas. Ja, ja, og han hed Nas. Ja, ja, og han hed Nas. Og han sejlede i en smadrekasse, ja, imellem Esbjerg og Fanø. Og stormen susede og gjorde halløj, og bølgen stod som en kæmpe høj. Så det var sandelig slet ingen spøj imellem Esbjerg og Fanø. Og Las han levede af bagsmålkunst, ja ja, af bagsmålkunst, af bagsmålkunst. Men skyllede efter med en kaffepund imellem Esbjerg og Fanø. Og stormen susede og gjorde halløj, og bølgen stod som en kæmpe høj. Så det var sandelig slet ingen spøj imellem Esbjerg og Fanø. Hvad hedder du? Jeg hedder Harvis. Hvilken skole går du på? Jeg går på handelsskole. Hvor længe har du gået her? Jeg har gået her i 1,5 år cirka. Og hvor længe skal du være her endnu? I et halvt år mere. Okay. Hvad hedder dit forløb? Hvad er det for forløb, du tager? Det er HG. Okay. Er det et højt niveau? Nej, faktisk ikke. Det er på cirka E-niveau, afslutter vi på. CE-niveau. Er du glad for at gå på skolen? Det er jeg faktisk. Hvor mange fag har du egentlig? Jeg tror cirka 5 fag. Hvordan er forholdet mellem lærerne og eleverne, eller eventuelt med dig? Hvordan er lærerne over for eleverne? Jamen, der er godt forhold mellem lærerne og eleverne i hvert fald. Synes du, der er nok materialer? Ja, det er der faktisk. Vi har både bøger og computer og det hele. Vil du opmuntre andre til at starte på skolen? Det vil jeg faktisk gerne, fordi
Altså du udvider din vidne for sælgerbranchen, så det vil jeg faktisk gerne. Ja, jeg siger tak for det. Selv tak.